alle sammen, velkommen til den her video. Ja, velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag skal vi simpelthen spille noget Bed Wars sammen med Isabella. Vi kan også se at komme i gang med den her video, Isa. Jo. Whee! Okay guys, lille transition, men nu er vi inde i gamet, og vi er bare fuldt i gang. Beskytte sengen. Ja, så er Speedbridge her hen til diamanterne. Jeg kan nemlig godt finde noget Speedbridge. Professionel. Okay, ja. Grød med fløde. Grød med fløde. Fuck, jeg er virkelig... Hey, Bister, ved du ikke, at det er ulovligt at være... De prøvede at gøre en, neo, og så faldt de. En neo? Ja, det er sådan, hvor man gør det her. Nå ja, clutch, eller ikke clutch. Det så du ikke. Hvad? Det så du ikke. Du faldt ned i... Jeg tror, det hedder neo på engelsk, eller et eller andet. Okay, jeg går ind og tager diamanter, så. Skal jeg ikke... Jeg kunne godt tænke mig at købe noget til, noget til vores ovn. Men ved du, hvad jeg gør først? Jeg køber sharpness, så vi bedre kan forsvare os. Tænker du ikke, det er en god idé? Tak. Så kan jeg også lige købe et stensværd. Det var et iron sword. Stensværd, nogle blokke og noget armor. Du kan godt gå ind og... Nej, du har allerede råd. Du kan bare gå ind og købe noget til dig selv nu. Okay? Ja, jeg har noget guld til dig her. Jeg fik det ikke. Det ligger ved siden af dig. Sådan der. Ja, tak. Og noget iron. Jeg har også lige en fireball. Du er min yndlings, Sofie. Altså, grå, de er i fight med blå. Og hvad med Cyan? De er ikke i fight med nogen, så det er lidt lige meget. Jeg kan basically bare stå herinde. Okay, så der skal falde nogle flere diamanter. Jeg har råd til at opgradere. Skal vi opgradere protection? Aqua for filen da. Han faldt ned. Ha, kartoffel. Jeg brugte nemlig en fireball på ham. Det er en lille kartoffel. Er jeg en kartoffel? Nej, de. Isa, kom vi går over til dem. Jeg kom heal pool. Det var en fejl. Nej, det... frick, jeg har trap trigger. Okay, vi fik dem. Spis goldknappen. Over til dem, Isa. Køb en pickaxe, jeg holder dem tilbage. Jeg har ikke en pickaxe. Ja, køb. Kom, Isa. Skynd dig. De er på mig. Jeg faldt ud over. Jeg har fået sådan en hel lysning af det her. Jeg døde. Jeg er i live. Get him! Du har ham. Vi får allerede nervepirrende bare fra starten af, jo. De er her igen. Hvor mange gange skal vi... Gå nu væk med jer! Væk med jer, Ifiduser. Min gud! Gå nu! Freaking potato! Jeg brænder! Nej! Jeg er død til at brænde! Guys, vi ses ind i næste game. Okay guys, vi er kommet ind i næste game nu, og vi er bare fuld i gang allerede. Isa, du skal hurtigt beskytte, fordi det her det er sådan en, hvor man rusher rigtig meget. Seriøst? Ja. Men hvorfor vil folk gøre det? At rushe er ikke en sød ting at gøre. Hvordan kunne nogen nogensinde finde på at... Altså, jeg rusher lige nu. Altså, pink, de er sådan lidt på vej her til os. Er de? Lidt eller meget? Altså, lidt. De er meget nu. Okay, så vi skal over nu. Kom, vi skal over nu. Nu? Ja, løb! Virkelig. Men jeg skal lige hurtigt have... Vi har ikke tid, de er på vej. Ja, men jeg har højere prioriteter. De er nemlig herovre. Jo, det er de.
hvis du havde været der, så havde jeg kunne få dem ned. Okay. Hvis bare jeg havde været der. Okay, Isa, kom, vi løber nu. Er du klar, vi løber nu? Vi har brug for en eller anden pickaxe eller noget. Har pickaxe, vi løber nu. Kom, kommando. Afsted, bliver der sagt, skulle jeg til at sige. Afsted bliver der sagt, okay, jamen. Isa, nu. Du har et sten, du har... Godt der. Jeg er ude, Isa. Okay, Fister, ved du ikke, hvor ondt det er at prøve at skyde et barn ved... Okay, de er over i vores base, Nej! Jeg er dårlig til PvP. I kartoffelmoset. Okay, jeg er død. Jeg hopper ind i næste game og vender tilbage lige om lidt. Guys, vi er inde i næste game nu. Jeg kommer til... Undskyld, jeg har ikke lyttet til dig i de sidste par minutter, fordi jeg bare kom til at falde. Sådan ærligt talt, jeg kom til at falde, og så begyndte min lytteevner bare at falde. Altså, der er ikke nogen, der er på vej over til os lige nu. Ah, yes. Altså, jeg køber Ironforge, tror jeg. Til vores ja, ting. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Altså, Pink er ikke på vej. Så spørgsmålet er, om vi bare skal lade dem være. Men når de er ikke på vej, så de er ikke sådan vores højeste prioritet. Nej, de kunne blive rusher, så vil det nok være mere godt. Kan du holde øje med, om de rusher? Jeg er lige på vej ind til... Rush dem, før de rusher os. Det historierne siger. Okay guys, vi snakker ikke om, at jeg muligvis falder ned. Muligvis. Men det snakker vi ikke om. Okay. Nej, det har vi rent faktisk. Jeg tror, dem ved siden af os, de bruger samme taktik som os. De er bare sådan, skynd dig, beskyt sengen, før de kommer-agtigt. Sådan, de er ligeglade med rushes, så det er ret godt. Okay, rød er inde. Okay, jeg tror lige, at jeg smadrer vejen ind til midten her. Kan jeg mærke på det hele. Fordi vi behøver ikke, altså hvis vi bare får opgivet Ironforge, så får vi jo selv emeralder, kan man sige. Bare ignorere mine forfærdelige sengekræfter. Kan du putte noget glas på, måske? Ja. Okay, lige om lidt, så har jeg 4 diamanter, så kan jeg opgradere. Skal vi tage Sharpness eller Ironforge? Ironforge. Ja, fordi så kan vi få bedre gear og sådan noget også. Det er en god idé, det gør vi. Så næste gang, der skal vi have 6 diamanter. Nej, jeg troede, det var en anden. Næste gang skal vi have 6 diamanter, og så har vi faktisk fuld Ironforge. Wow, der er meget iron herinde. Jeg havde ikke set, at jeg ikke havde mere. Okay, er det på vej? Er de på vej? Okay, hvid er i gang med at... Nej, hvad? Er de på vej over til os? Stop! Come on. Okay, nu kommer Aqua og så blander sig. Hvor mange? Der er sådan en fest på vores ø eller et eller andet. Vi har ikke inviteret jer. Det har vi ikke. Okay, de har 3 liv. Kom med, Sofie. Okay, jeg fik ham. Jeg fik Aqua. Ja. Han havde 1 liv efter hvid. Og hvid er død nu. Au! Ham der, han har en bue. Den ene Pink har en bue, Isa. Så må de jo nok være... Det kan være, at jeg dør på vej tilbage, så... Kan du ikke sådan lige skyde en fireball over på ham eller sådan noget? Au, jeg dør lige om lidt. 2 sekunder. Ja, jeg skal nok prøve at kaste fire. Hvor er de? Præcis. De står på deres egen ø. Ah! Okay, jeg kan godt, fordi han kan ikke finde ud af at sigte ordentligt. Så nu tager jeg bare de her ting her. Og så går jeg herom igen. Og så croucher jeg indtil jeg har 6 diamanter. Og så gunner jeg dem tilbage. Med lidt af gang. Okay, Isa, jeg gør det her, Jeg tror på dig. Jeg gjorde det! Yay! Okay, jeg gjorde det, guys. Det bedste Sofie, vi nogensinde har haft. Okay, så skal jeg bare have 6 diamanter. Jeg har 3 diamanter, jeg skal have 3 mere.
Jeg har 3 af hans pile indtil videre. En diamant mere. Hvorfor skal han også bare stå derovre? Altså, gå væk med dig. Væk med dig, pister. Jeg har 3 pile. Han står seriøst stadig bare og sigter på mig. Han gør. Okay. Jeg har 2 diamanter nu. Okay, 30 sekunder mere, så kan vi opgradere Iron Forge igen. Har du brug for et eller andet, fordi jeg har sådan... Au! Han kan faktisk godt ramme. Jeg kunne måske godt bruge noget Iron Gear og nogle Golden Apples, fordi han er rigtig irriterende. Jeg har ikke nok til Golden Apples, men jeg har nok til Iron Gear. Okay. Er han på vej over til os? I vores kiste. Jeg tror, vi er ret sikre med dem, fordi de er sådan lidt ligeglade med os. Tror jeg. De vil bare gerne... Sådan, de vil ikke over til os. Mærkelige folk. Nej! Okay, jeg løber ud på øen igen, og så tager jeg en af gang, fordi hvis han så skyder mig ned, så... Min taktik er bare at skynde sig herom bagved. 2 diamanter mere, dem løber bare tilbage med. Okay, han kunne ikke ramme. Jeg troede faktisk, han ville ramme. Okay, jeg mangler 1 diamant mere, Isa. Okay, 1 diamant mere. Kom on. Jeg skal bare have 1 diamant mere. Hvorfor skal han også have en bue, altså? Max irriterende. Ikke skyd mig ned. Tak. Okay, de er på vej over på midten, tror jeg. Jeg tror, de er på vej over til os nu, så det er godt, vi lige får opgraderet fuldt, inden de kommer. Jeg har allerede fået den første emerald. Er de ikke på vej? What? Er på vej. Ja. Okay. Har du nogle blokke? Jeg stjæler bare lige nogle blokke for siden. Kun vigtige. Parkour. Den, som vi har øvet os. Jamen, Rød går over til... Er der nogen over ved os? Oh ja. My god. Hvor var han fra? Hvor var han henne? Farvel, jeg er døde. Gjorde du? Muligvis. Men jeg er stadig på øen. Oh god. Okay. Sophie, du har det. Du kan klare det. Jeg skal bare spare op til at have noget godt. Hvor er du præcist egentlig? Jeg er på vores ø. På vores? Ja. Jeg nåede lige at falde ned. Altså sådan, inden vores seng døde. Altså jeg får emeralder herfra, så det vil jo være klogt bare at blive. Ja, nok. Måske skal lave sådan et fortress, som de kalder det. Ja, fortress. Okay. Okay, Aqua er nede. Er de nede? Ja, de er nede på sengen. Og min gode Rød, de har stadigvæk en seng. De er vores nyeste prioritet. Jeg håber, der er nogle af de andre, der bare sådan går efter dem. For lige nu, der går jeg faktisk bare efter og giver fuldt op. Jeg ved ikke, om man lægger mærke til. Jeg var sådan... min gud. Er det her seriøst? De har obsidian rundt om deres seng, Rød. Oh my god. Aqua er lag. Nej, jeg er den sidste tilbage. Ingen er over i deres base, så... Der er ingen over i deres base, Sophie. Så hvis du hurtigt kan få en rigtig god pickaxe og bare snige dig derover og så ødelægge deres seng, så har du i det mindste skiftet noget. Jeg har et diamondsværd. Det er ikke en god pickaxe. Du har brug for noget, som der kan ødelægge... Ja, I know. Som der kan ødelægge. Lige nu har jeg bare brug for at være god til PvP. Jeg holder lige hurtigt øje med Rød. Ej, jeg har en diamond pickaxe nu. Okay, de er over i deres base, en af dem. Okay, jeg får så stress i det her. I deres base, og det kald. Okay guys, jeg håber vi vinder det her game. Jeg tror alle sammen på dig. Okay, så der er en lige foran din base, som bare sådan kigger ud i luften. De tænker ikke, der er ikke rigtig nogen tanker bag. Har du set, hvor mange fireballs jeg har? Jeg kan ikke rigtig se det. Jeg flyver bare rundt. Nå, jeg har 17 fireballs, 5 golden apples, en diamond pickaxe og et diamond sværd. Der er en ved basen, de er fuldt åbel til det. Ham der Kale, eller hvad man de dør. Frick, jeg kan ikke, oh my god, jeg sprang mig selv i luften. Guys, vi ses i næste game. Guys, vi er inde i næste game. Guys, så jeg faldt lidt ned. Virkelig flot gået. Men Aqua rusher ikke os lige nu.
Yay. Og grå, Vi har nogle lave forventninger nu. grå bliver også rushet. Min gud. Okay, Hvor meget træ har jeg lige brug for? jeg er over på deres ø nu. Allerede? Nej, over på diamantøen, undskyld, det var det, jeg mente. Ja, jeg var sådan lige ved at sige, okay Sophie, træk vejret, det var, du ved. Men jeg tror, der er nogen, der er på vej over til os. Nej, det er de ikke. Okay. Okay, jeg overvejer lidt, sådan, om jeg skal sådan bygge ind til midten, men jeg tror ikke, jeg har nok blokke til det, så det gør jeg ikke. Okay, så jeg bliver lige her i 1 minut, så har jeg nok til Ironforge igen. Okay, hvor langt er du med bed defense? Kan du putte glas uden på det der, måske? Hvad tror du, jeg er gang i? Oh my god, du er så god, Isa. Kan du måske putte terracotta uden på det der? Okay. Og så uld igen. Fordi så... Og så måske... Terracotta, glas og så uld. Fordi så... Jeg ved godt, det er dumt at putte 2 gange glas, men det gør det bare ekstra godt, når man skal... Super godt. Eller et eller andet. Ja, og så skal vi også huske, at du... Hvad? Nej, jeg troede, det var en anden. Ups. Men sådan... Okay, så vi har en seng, Pink har en seng, Aqua har en seng, og Rød har en seng. Grøn har mistet deres, Blå har mistet deres. Okay. Så vi har sådan en OK chance. Yeah. Okay, Pink er på vej ind til diamanterne nu. Folk de kommer til at tro, at vi er pink på grund af det her terracotta. Det her det er ikke hvid terracotta, det her det er pink. Ja, vi bliver toastet nu, Isa. Okay, Pink faldt ned, okay. Jeg kalder det for toastet, jeg ved ikke hvorfor. Det er sådan en meget mærkelig betegnelse. Jeg kan også godt lide toast. Det er meget mærkeligt betegnelse. Forståeligt. Okay, jeg toast er ret godt. Smadrer lige der, og smadrer der. Okay. Pink, gå nu med dig. Pink har stadig deres seng og prøver lidt at komme ind til diamanterne. Lad os være. Okay, du er virkelig god til det her defense. Så skal vi have glas udenpå og uld. Det er faktisk det sødeste, nogen nogensinde har sagt til mig. Okay, hvid er ikke... Nej, ikke hvid, vi ved. Det var ikke det, jeg mente. Lyserød er ikke på vej over til os. Tror jeg. Jeg tror heller ikke, at hvid er på vej over til os. Okay, måske er lyserød en lille smule. Frick, jeg løber ud. Jeg er nede, Isa, det er din. Nej! Hey, Christer! Ved du ikke, hvor ondt det er at gå over i nogle andres base og prøve at bare være en kartoffelmos derovre generelt? Det er din lille... Nej, jeg er død! Det er jo... Frick. Hvad? Jeg troede, mit bed defense, det var umuligt at komme igennem. Isa, ikke løbe efter ham, bare blive her. Isa, nu skal vi bare spare op til at have sygt mange fireballs og sygt mange dream defenders. Ja. Så er vi basically sikre. Så har vi vundet. Og så skal jeg også lige have nogle diamanter. Så det kan være, at jeg dør nu. Så det kan være, jeg tror på dig. Det kan være, det hele det bliver op til dig. Okay, muligvis ikke. Hvis du dør, så farvel verden. Han er på vej på mig. Frick. Isa, tilbage, ind i basen, der er du mest sikker. Ind og stå her. Frick, du dræbte min bestie. Nej! Tusind tak, fordi I gad se med på den her video. Ja, og hvis I nåede så med, så husk at smide videoen et like. Og hvis I kunne tænke jer at støtte mig endnu mere, så vil det gøre mig rigtig glad, hvis I vil abonnere til min kanal og slutte jer til, så I ikke går glip af mine fremtidige videoer. Men det var egentlig bare det. Jeg håber, I nåede så med. Og ja, der er ikke så meget andet end at sige en bye bye.
venner!